Blip, så mange bæver. Blip. Nu. Sådan. God plan. Hallo, det er Kapgen her. Velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit, hvor den tårer lige i munden på mig. Jeg håber, at jeg er stadig med min. Den er rigtig, rigtig god. Og vi havde... Okay, vi har måske ikke mere. Vi havde et raptorproblem lige før. Vi har stadig et raptorproblem. Kan I se det der? Det er et raptorproblem. Såkaldt raptorproblem. Du skal ikke spise mit stuff. Nope. Så du ikke, hvad der skete med din ven? Goddammit. So close to headshot. Okay, så er raptorproblem løst. Ja, du gjorde ikke noget. Bruder han skulle ikke være mere ligeglad. Alright, vi skal have en match i dag. Vi har travlt, vi skal have alt muligt. Okay, så jeg har givet den her et navn. Den hedder Stikker. Den her stikker, fordi når man kigger på den, alt ser ud, som om det stikker. Der er ikke noget sted, der ser ud, som om der er behageligt at være. Alt på det der. Alt stikker, ikke? Så det stikker, og det er sådan vores primære samlet ressourcer, Dino. I hvert fald sten og flint og wood og thatch. Okay, så er det helt stort set, ikke? Det er helt stort set. Ikke metal. Det skal lige siges. Noget, der er et eller andet, der går i stykker. Jeg ved ikke helt hvad nu, men der er noget, der går i stykker, fordi mit pickup mod virker ikke mere. Prøv at se, jeg kan ikke pick den her op. There's no pickup. Der, og jeg har prøvet at aktivere den, deaktivere den, jeg har prøvet det hele. Så vi kan ikke, og det er på alle dinoerne. Jeg kan ikke samle dino op mere. Det kan vise sig at blive et stort problem, hvis jeg ikke får det løst. Men det kan også være det, vi opfinder en teleporter. Vi opfinder en teleporter i stedet for. Eller også så får vi en dino, der kan flytte. Vi skal have. Kan du ikke, kom her, Prime Argentavis, kan du ikke gøre det? Egentlig. Kan du ikke tage metalmorten? Ja, du kan så. Så lige meget. Fordi jeg havde tænkt mig at starte med lige at flå op og skaffe noget metal, fordi vi har ikke rigtig så meget metal. Vi har 2.000 metal, og så ved jeg godt, 2.000 det lyder okay, men det er virkelig ikke særlig meget. Det er virkelig ikke særlig meget. Så nej, der blev sagt nej til dig. Sådan, der blev sagt nej til dig, og dig også. Dig, sådan der. Så tænker jeg, der blev sagt nej! Sådan. There we go. Jeg tænker, vi giver dem den her. I kommer med nogle fede navn til vores Prime Agents, Prime Vivian. Vores Vivian 2.0, ikke også? Fordi vi har lidt mistet den ene. Bare rolig, jeg planer om at finde den i dag. Vi har store planer. Jeg skal fortælle jer alt, hvad der er sket siden sidste afsnit. For der er sket en lille smule, udover vores pickup måtte have gået i stykker. Men vi giver lige dig. Vi giver lige dig et navn. Og du kommer til at hedde PostNord. Fordi du er primært sådan en, vi bruger til at flytte dine, ikke også? Og det var du ikke tilfreds med. Wow, slap af. Okay, så du er primært sådan en, vi bruger til at flytte metalmorten, for eksempel. Så du leverer pakker. Nej, jeg skal ride på dig. Og jeg vil ikke kalde den sådan UPS eller noget andet federe end PostNord. Fordi, hvorfor kan jeg ikke ride på dig? Fordi jeg tænker, at vi skal have noget sej. Hvad, hallo? Prøv lige at komme her, mand. Hvorfor kan jeg ikke ride på dig? Du har en sadel og alt muligt. What? Jeg føler mig overbevist om, at jeg kunne ride på dig tidligere. Der er den. Okay, den skulle bare lige fri. Ej, super. Let's get the metal going. Okay, så har vi installeret nogle nye mods på serveren. Det ene mod, vi har installeret, er noget, der hedder Kibble Vending Machine. Fordi der var nogen, der sagde, at jeg kunne bruge det til at få de her tokens, som jeg ikke helt har styr på, hvordan vi får nu. Jeg har læst op på, at du får tokens i Ark Eternal ved at dræbe Dominus Dinoer. Ikke også? Så tænker jeg nok, Dominus Dinoer, hvorfor dræber du ikke bare nogle af dem? Jo. Der kommer... PostNord, du skal bare lige blive der. Dominus dinoer, de spawner, så vidt jeg orienteret, kun hvis man dræber prime dinoer. Og du skal dræbe 10 prime dinoer cirka, for at spawne en dominus dino. Og lige nu har vi ikke rigtig noget, der kan dræbe prime dinoer. Fordi de prime, vi selv har, de er ikke fede nok. Jeg tænker, at vi skal prøve i dag, men jeg tror virkelig ikke, de er fede nok. Måske hvis vi får nogle levels på vores nye weapon. Maybe. Man kommer måske ikke. Jeg er ikke helt sikker i hvert fald. Sådan er du får crafting skill der. Nej! Hold op! Vi skal lige væk herfra. Den er mega irriterende, den der. Lad Morten være. Sådan der. Du bliver deroppe. Du skal ikke komme ned her. Vi vil ikke lege med dig. Den vil bare lege, den der. Og vi gider overhovedet ikke lege med den. Så er det sagt. Okay, vi sætter lige dig her. Lander dig der. På snor. Okay, det var ikke det hele. Vi har installeret mod mere. Jo, det er fint, det der. Vi har installeret et mod, der hedder Dino Tracker. Hvem er du, og hvad laver du inde i min base? Kan du ikke se hegnet, mand? Flyt dig! Sådan der. Så vi har installeret et mod, der hedder Dino Tracker. Og jeg tænker mig, at vi skal prøve at se, om vi kan bruge det til at finde vores Prime Weapon. Og så tænker jeg, hvad skal vi med Prime Weapon? Vi har jo en Prime Weapon. Ja, det er rigtigt.
Det er rigtigt. Vi har en prime member. Den er awesome. Den er faktisk bedre end den, vi har mistet, hvis vi lige får det lavet på den. Men. Hvis vi nu har to, og hvis nu det er en dreng og en pige, det ved vi ikke, om det er. Men jeg mener, der er sådan nogle sex change potions, vi kan bruge, hvis der. Hvis vi nu har to, ikke også, så kunne vi lave en baby. Og en baby kunne vi få det fast imprint, men det vil også sikre os, at vi hele tiden kunne lave en ny baby. Hvis nu det helt crasher, og det er slut igen, ikke også? Slut igen, så kan du lukke munden og se begavet. Hvad fanden sker der, mand? Okay. Så du er en female. Har du fået nogle level siden sidst? Så det er de her tokens, vi skal bruge. Vi skal bruge 10 tokens. 25. Wow. 25. Jeg tænker mig, vi skal have Power Weapon. The Unknown Power Weapon. Wyvern. Frost Weapon. Ice Weapon. Jeg tænker, Power Weapon, er det ikke den, der bider mest, tror jeg? Vi skal bruge den, der giver mest skade. Hvad var det? Hallo? Hvad var det? Hørte I det? Der var en anden lyd. Der var en lyd, ikke også? Okay, det var ikke den lyd, vel? Men vi tager gerne din dobbeltlort her. Thank you. Okay, lad os lige prøve at starte med at lave den der kippet vending machine og Dino Tracker. Så vi lige får tjekket de to nye mods ud. Husk, hvis du godt kunne tænke dig at spille den modpack, jeg spiller, så er der nede i beskrivelsen, så er der et link til den modpack, jeg bruger. Så kan man abonnere på den der, og så kan I se alle de mods, jeg bruger. Så ja. Så det burde være sådan nogenlunde lige til. Okay, så kippet vending machine. Lad os se, om det virker. Kippet vending machine plus os. Nice. Coin system in place for more balanced kippet prices. Jeg ved ikke, hvad forskellen. Coin system, hvad? De koster det samme. Okay, lad os lige lave dem. Vending machines. Der. Og der. Nu laver vi lige begge to. Vi tjekker dem ud. Laver begge to. Find ud af, hvad de gør. Skal de være ovenpå? Vi har ikke så meget stof ovenpå. Så vi kunne godt sætte dem herop. Der kunne godt være plads til noget herop. Vending machines herover. Oh yeah. Så plusseren sætter vi ned. Må for guds skyld ikke gå igennem taget her. Gør du det? Det gør du ikke. Perfect, man. Perfect. Og så det var S-plusseren, så sætter vi den almindelig. Åh, det var fedt, du lige snappede der. Det gjorde det svært ikke. Det kunne også være fedt, hvis du kunne være nogenlunde lige der, hvor din bror var. Se du der, det er overhovedet ikke lige, jo. Okay, det er lige meget. Så hvad kan vi købe her? En kibble, chokoladeæg, pomfritter, alt muligt fedt stof. Wow. Se, men der er ikke nogen tokens, vel? Der er tokens i plusseren. Nej, god, det var der ikke. Jeg tror ikke, der er nogen tokens, dude. Jeg tror, vi er blevet løjet for. Jeg tror ikke, det er sådan, at vi får tokens. Jamen, vi kan lave alt muligt fedt stof, men ikke nogen tokens. Ej, vi prøvede ikke også. Vi prøvede at lave lige Dino Trackeren, og så ses vi lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Med Dino Trackeren. Here we go, man. Så vi kan finde Tribe Dinos, og det er alle mine dinoer. Vi kan se Kinga. Vi kan... What? Den er der, man. Den er der et eller andet sted. Og det er en fi... Det er en male. Vi har en male og en female. We need this so badly. Okay. Så den virker sådan her. Vi kan sige show wild dinos around me. Hvilket jeg tænker kan blive meget smart, når vi skal ud og finde sådan bestemte dinoer. Find try med find death point. Fake. Måske også blive smart senere. I don't even know. Men find wild dinos og tribe dinos. Det bliver super awesome. Det gør. Nu siger det bare lige. Det bliver awesome. Det gør. Det bliver awesome. Inden vi skal afsted her, skal vi lige have en lort selvfølgelig. Hvorfor ikke? Tag den. Og vi skal have noget foder. Oh yeah. We need the food. We need... Sådan, nu har vi lidt mad i hvert fald. Jeg er også lidt sulten. Der er langt... Vi har fået det froden på. Sådan der. Ja, hallo. Drink water. Han har gjort det. I fællesskab sammen med jer har vi gjort det. Alright, vi er også ved at være færdige med den her base, er vi ikke? Vi er ved at være færdige med den her base og klar til at bygge noget federe, er vi ikke? Eller en federe base et federe sted. Det er det, vi er klar til. Klar til en federe base et federe sted. Vi... Du bor ikke her, mand! Gå væk! Sådan. Okay, så DNA, blood, we need this, der, og der. Vi skal bruge meget mere blood. Vi må hellere finde nogle flere af dem her, der giver blood. For vi kommer til at skrue sygt meget blood, hvis vi gerne vil evolve vores weapons. Og det tror jeg altid bliver nødvendigt. Det var ikke det, der skulle. Giv mig den tilbage. Hvor er den? Der. Dino heart. Vi har masser af dino-hjerter. Vi kommer sikkert til at skulle bruge dem på et eller andet tidspunkt. Lige nu ved jeg ikke, hvad vi skal bruge dem på. Lige nu har jeg ingen idé om, hvad vi skal bruge dem på. Taming potion. We need that.
Regeneration Potion. Har vi Tranks? Vi har Tranks. Ja, vi har det. Okay, jeg tror, vi er good. Yes. Jeg har med til alfa, og jeg er med til det hele. Inden vi flyver ud på vores ikke drama med vores Wyvern, så skal den jo have et awesome navn. Og der var en, der skrev, at den skulle hedde noget Game of Thrones-agtigt. Og ved du hvad? Kæmpe Game of Thrones-fans. Game of Thrones sæson 8 lige startet. Kæmpe fan. Yes. Så helt klart, den skal hedde noget Game of Thrones-agtigt. Og den her hedder... Oh god. Det er jo en pige, det her, ikke? Du er en pige? God damn it. Okay. Jeg kan fikse det. Den hedder... Nej. Prøv at se. Lyanna. Den hedder Lyanna. Ikke også? Og så finder vi manden, og så hedder den Rhaegar. Og så får de en baber. Baber. Det får de ikke. De får en baby, og så hedder den Aegon. Ikke også? Så er vi Game of Thrones. Så er vi mega meget Game of Thrones. Okay. Så jeg skal finde... Find tribe Danos. Need this. Ja. Hvor er den? Prime Wyvern. Dear male. Find it, man. Okay. Bliver den ved med at vise mig, hvilken vej jeg skal? Det gør den ikke. Okay. Jeg er lidt spændt på, når vi kommer herover igen. Hvorvidt det hele crasher, fordi den er crashed to gange i samme område. Og jeg er ikke en idé om hvorfor. Det er sådan en Ark Bermuda-trækant måske på et turtle her. Så det ville være et problem, hvis den crasher igen, når vi flot over her nu. Det må jeg lige sige. Robert, vidste I godt, at de der robot-dinoer, de er ligesom... Altså ikke tech. Nej, okay. Ikke tech. Men robot-dinoerne. Ikke det der var en tech. Det var ikke godt. Ked af det. Vi ser godt, at de er ligesom Prime. De har samme stats som Primes. Det er lidt cool. Så hvis vi finder en robot Quetzal, så vil det være ligesom at tæmme en Prime Quetzal. Det er faktisk... Det er meget fedt. Det er meget fedt. Okay, lad os lige få en retning igen her. Der. Yes, thank you. Fun Trap Dinos. We need... Prime Wyvern. Der. Ja. Okay, for nu kan den jo være sådan set alle steder her, ikke også? Du er bare en eternal ding egne. Hvad er det der? Lidt i tvivl om, hvad der er, der råber sådan her. Er dem dernede? Det er den dernede. De hygger sig. Hvad du? Øjeblik. Den ser crazy ud, den der. Hvad for en? Hvad er det for en? Alpha Jellyfish. Hvad laver den herop? Tænk mig at dræbe den. What? Oh my god. Respawn. What? Hvad sker? Jeg er fedt, mander. Nej. Okay, Pippi, vi flyver. Pippi, tonight we ride, man. Okay, fedt. Det er jo bare skønt, ikke også? Jeg kan ikke se, hvorfor det ikke er... Crap, og nu kan de ikke være på... Se, nu er det et problem, at min dino ikke kan være på skulderen mere. Fordi nu kan jeg ikke bare flyve ud, og så tage den på skulderen, og så... God damn it, man. Hvor dumt er det her, ikke lige? Okay, nu har vi balladen, ikke også? Har vi balladen? Den der bider. Sygt meget. Jeg kan ikke finde mit lig lige nu. Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal få den her. Jeg kan ikke se noget med torber, noget som helst. Okay, lige meget. Lige meget dernede. Lige meget. Woohoo! Sindssygt. Okay, jeg prøver at finde mit lig lige nu. Jeg kan ikke finde det. Jeg husker, som om det var nærheden af den der flyvende ting der. Så der er det, ikke også? Jeg elsker det. Jeg elsker alt ved det. Det er jo et eller andet sted. Det her. I see now. Har du dræbt den der dumme gummifisk? Hvad? Er den her stadig et eller andet sted? Elite Shadows killed by Allosaurus! No! I hate that thing so much, man! Okay. Alle sammen slap af. Ikke rør en muskel. De kan kun se bevægelse, ikke også? De kan kun se... Vi har Lyanna her. Hvor er mit lig henne?
Hvor er mit lig og alt mit stof? Hvad? Hvad er det? Jeg ved det ikke, mand. Det er derovre. Alle sammen slår af det her. Den er der stadig! Okay, nu dræber du den der. Nu flækker du den. Nu viser du den, hvem der er boss. Kom her. Ja. Så det er dig, jeg snakker til, Lyanna. Unfollow. Så gør det nu, mand! Det er jo ikke godt. Det er jo ikke godt. Nu viser den Alpha Jellyfishen, hvem der er der lige der er boss her, ikke også? Sådan. Vælt alle træerne omkring dig. Det er fantastisk. Du er en god dino. Du kan godt. Dumme Alpha Jellyfish ting. Hvad sker der, mand? Bare one-shot af mig. Skæb lige sur mig med det der. Hvordan? Er den død? Fik du den? Sådan, mand. Nice. Kom her. Hvor skal den? Du skal ikke blive væk nu. Kom her. Nej. Kom her! Kom så her. Nu stopper du det der. Sådan. Alright, let's go. Du bløder helt vildt nu. Okay, slap af. Du skal ikke! Jeg skal det her. Okay, alle sammen slap af. Det er. Giv mig mit stær. Oh yeah. Jeg gjorde det. Alright. Så jeg tænker lige. Nu har vi alt vores stof igen. Jeg kunne godt lige flyve ud, se om vi kan finde vores anden dino, og så mødes vi hjemme ved basen, når jeg har alt det. Skal vi ikke lige gøre det? Giv mig lige det her på. Dejligt. Med lidt det der. Sådan der. Okay. Hvad siger Dino-trackeren? Hvor er du vildt irriterende, når du bare skal flyve rundt om mig hele tiden, mand. Hey, Dino-tracker. Det er. Show Tribe Dinos. Prime Weapon. Mail. Find. Okay, this way. It's over here somewhere. Men hvor henne herovre? Det er så spørgsmål, ikke også? Okay, er du stadig med, eller? Nå, så kan du ikke følge med alligevel, hva'? Ved bare, lige pludselig, så er den bare lige foran os. Og så er det et sted, hvor vi tænker, ej, hvorfor har vi ikke set det noget før? Hvad er det der derovre? Bare en lightning scorpion? We don't need that at all. Okay. Nej. Det er. Find trap dinos. Wyvern. Oh yeah, han kan sådan der. Okay, vi har stadig ikke fundet den. Vel, vi leder stadig. Vi skal nok finde den. Det er sådan en redningsaktion der. Redningsekspeditionen. Altså, det kunne være oppe på toppen af den her. Det kunne være fedt, sådan bare stod deroppe. Nu skal du ikke blive væk også. Alright. Vi skal nok finde den. Kan I se det? Kan I se den der nogen steder? Hvis I ser den, så sig lige til, ikke også? Der var flere, der skrev, de så den i videoen. Det sidste afsnit. Jeg så den altså ikke. Og jeg er ikke sikker på, at I har ret, når I siger, I så den. Bare fordi I så noget, der var blot. Den er heller en sted, ikke? Ikke min dernede, men er den så meget nede i sumpen? Okay. Det er. Nej. Det er. Find trap diver. Waven. Nej. Det er. What? Så nu er det ikke den her, jeg prøver at finde. Er den? Den er deroppe! Det er så meget været der, hvor jeg faldt af den. Hvor er så højt op, mand? Prime Women, og de mate booster, kom her! Dang! Gik jeg, hvad vi skal lave nu? Wyvern babies! Oh yeah! Det skal vi så meget, mand! Okay. Først skal vi hjem til basen. Det burde ikke være noget problem. Jeg kan så begynde at regne. Det er bare skønt. Ej, var jeg glad for, at det endelig begyndte at regne. Jeg havde savnet, at det ville regne en lille smule her på serveren. Det er jo ikke go, mand. Okay, hvor er det, jeg bor henne? Der. Bor vi den der Obelix derovre? Der vi går. Okay, så er I med? To Wyverns med. Okay. Det er perfekt. Vi skal lave en Wyvern baby. Jeg kan se det for mig allerede nu. Hold nu. There we go. Wyvern baby. Vi har ikke lavet Wyvern baby siden Wyverns kom ud, tror jeg. Da vi spillede Scorched Earth første gang. Og ja, vi udklækkede Wyvern æg. Det var fuldstændig vanvittigt. Det var mega fedt, da de udkom. Jeg kan huske det. Og så var vi var nede og hente æggene. Det var sådan, det var, ikke? Man var nede og hente æggene et eller andet sted. Og det var fuldstændig. Jeg kan huske det. Det var sindssygt. Det var næsten lige så vildt som de der rock drakes, som desværre ikke blev så fede, fordi de kunne svæve. De kunne ikke flyve. Det er ikke det samme. Tror du skal være med det, eller?
Det tror jeg altså ikke. Jeg tror ikke, det er for dig. Okay, I med. Alright, alright. Det er de to drager, som Daenerys er tilbage. Okay, vi ses hen ved basen. Lige om lidt. Alright, sikkert hjemme i basen igen. Og Lyanna og Rhaegar er super glade for at få den anden. De er så glade, at de allerede har lavet et æg, som vi er ved at udklikke heroppe. Det kostede mig en lille smule flere af de her torches, fordi det er et wyvern-æg, ikke også? Og det tager lidt tid. Det tager det er en halv time med de settings, på vi har på serveren her. Så der er 18 minutter tilbage lige nu. Når den så udklikker, så er jeg klar med en... Kan lige se, om jeg kan finde den her. En Eternal Grow-up Potion. Ages up baby dino and fills its food to full. Så vi behøver ikke vente på den mature. Og det eneste problem med det, så vidt jeg lige kan regne ud, er... Jeg går ud fra, at vi ikke får imprintet den så. Er der en lort der? Kan vi få den lort der? Gratis lort til Kamkin. Woohoo! Nu sidder jeg fast der. Oh god. Dårlig idé. Dårlig idé. God idé. Yeah. Så det eneste problem med det, som jeg lige ser, er, at vi nok ikke får imprintet den. Kan jeg ikke? Kan du ikke bære mere, eller? Wait. Wait. Der. Og hvor blev lorten af? Har jeg smidt lorten ind? Der. Så jeg tænker, at vi imprinter den bare som med en kommando. Fordi vi skal have imprinting på den, ellers giver det ikke mening. Og det... Altså, der er potions til alt muligt andet. Så hvorfor skulle der ikke være potions imprinting? Det synes jeg godt, der kunne være. Jeg synes ikke, jeg kan finde nogen. Altså, jeg har søgt på alt, hvad der ligesom har noget med potion at gøre. Potion! Det er... Der er ikke noget imprinting, potion, mating, gestation, breeding, reset, baby potion. Altså baby potion, så kan man gøre den til baby igen, og så kan man, altså, men der er ikke en, hvor du kan imprint den, vel? Så der er det. Så det kommer vi nok til at gøre. Bor du her, eller hvad? Føl op, du bor her. Føl op, det her, du er. Nej, se nu, hvad der skete, ikke også? Det var nok ærgerligt. Alright, there we go. Så der er stadig lidt tid tilbage. Jeg har tænkt mig at udnytte tiden. Nu har jeg allerede udnyttet en lille smule på at lave de her potions. Den der potion for eksempel. Jeg tænkte mig at udnytte resten af tiden med at flyve ud og se, om jeg kan finde lidt silica pearls. Det er et stort problem til videre at finde silica pearls. Tanken er, at jeg må kunne finde nogle bæverdæmninger eller sådan noget, hvor der er silica pearls i, ikke også? Jeg må kunne finde nogle beaver dams med silica pearls i. Der har vi været den vej. Så det gør jeg med. Så om et kvarters tid, så udklækker vi baby. Og så ses vi der. Og vi er tilbage igen. Og det dernede, det er silica pearls, hvis jeg nogensinde har set silica pearls. Så ja, der er pænt dybt hernede. Jeg bruger al min luft på bare at komme ned, ser det ud til. Så det kan være, jeg ved det ikke. Det kan også være, at det her armor virkelig ikke er særlig godt at dykke med. Oh god, det er en dårlig idé det her. Jeg vil bare lige se, hvor mange jeg får. Og så vil jeg gerne lige op igen. 46 silica pearls, okay. Jeg ved ikke, om det var værd og muligvis dø af, fordi vi drukner nu. Ej, vi kan godt nå det. Vi kan godt nå det. Okay, så vi rent faktisk får den silica pearls ude i den. Vi kan godt nå det, ikke? Åh, nemt. Nemt. Det koster mig kun halvdelen af mit liv. Nemt. Men vi har rent faktisk fået den silica pearls nu ude. Åh, 2/3 det faktisk. Jesus Christ. Uden vild natur. Okay, så vi kan godt bygge en eller anden silica pearl station her. Hvor jeg havde måske en haj eller et eller andet, jeg kunne dykke ned med. Og så, som samtidig kunne æde piratfisk. Det kunne godt være. Oh, sabertooth salmon, der kan vi ikke bruge sådan noget som helst. Alright, okay, note to self, hvor er vi henne? Sidder lige der. Vi er lige præcis der. Og I kan se, der er sådan særligt dybt her. Så jeg tænker, det er noget med det at gøre. Jeg har lidt efter bæverdæmninger. Jeg har fundet én bæverdæmning. Ikke også? Den havde 21 silica pearls. Så der er ikke umiddelbart nogen god forretning. Jeg tror godt, du kan finde bæverdæmninger, som har sådan flere silica pearls. Jeg har fundet én bæverdæmning også. Det var ikke fordi, det var nogen kæmpe succes. Så vi har fundet lidt silica pearls nu. Men jeg tror, så småt vi skal hjem. Jeg tror, der er 5-6 minutter tilbage eller sådan noget. Men okay, det var faktisk her, jeg fandt bæverdæmningen. Er jeg stadig ved at dø? Er der flere bæverdæmninger her? Godt lige, der er en lige der, mand. Ja, der er også en der. Alright, lad os lige tjekke ud. Det er der noget, der vil bide. Formentlig alt muligt, der vil bide, men der er noget, der rent faktisk bider. Lige nu. Okay, så du... Kan du huske sidst, jeg var her og tog noget af din bæverdæmning? Der blev du... Jeg er ikke sikker på, at det er en god idé, det her. Ved I hvad? Det er en dårlig idé. Jeg kalder den til en dårlig idé. Er du sur på mig?
Kunne du finde på at bide, hvis du kom herover? Hvad med dig? Bider du? Vi kommer bare. Sådan der, og så... Hallo. Sådan. Nu tager du dig en god, velfortjent lur. Og det samme gør du. Okay, en evig lur. Bliver så dig. Bæveren dernede. Må ikke bare, vi kan... Den bliver mega sur, lige snart jeg gør det her. Det er... Se, 15 Celica Pearls. Løb. Så mange bæver. Løb. Ah! Løb. Sådan. God plan. Woohoo. Okay, lad os komme hjem. Okay, jeg ved, hvordan vi får Celica Pearls nu i hvert fald. Eller vi har jo ikke sådan vidst, hvordan vi fik den. Men nu ved vi, at det kan lade sig gøre at finde Celica Pearlsene. Okay? Ikke også? Vi har også fået... Den ved jeg ikke, hvad jeg gør. Vi har fundet et Corrupt Dino Heart også. Jeg ved ikke helt, hvad det skal bruges til, men det har vi nu, ikke også? Lush. Dino Blood gang 3. Nice. Lad os komme hjem til vores baby, der udklækker lige om lidt her. Ja, 20 sekunder. Okay, der er en ting, som jeg er lidt bange for, det er, at den ikke kan komme ud afra, og vi har ikke pick-up på. Til synlædende virker det ikke. Så ja, så det er vi en lille smule bange for. Og jeg har også haft serveren genstartet, nu kan vi heller ikke se damage igen. Så det er bare skønt, det skal vi også have slået til igen. Men den udklækker nu. It's gonna happen now. Jeg har kød klar, jeg har everything klar. We good. Imprint. Nej. Tag noget mad, mand. Hvad er det, once capsule, eller? Kom her. Follow, come keen. Kom her. Du kan godt komme op derfra, kan du ikke? Wee. Ja, så langt så godt. Du sidder fast der. Kom her. Den her vej. Du kommer ud over. Hvorfor kan jeg ikke tage dig? Okay, lad os lige prøve at smide den på den, egentlig. Det er... Bare for at se. Nu kan vi godt pick den op. Så ved jeg ikke, hvad der er galt med min pick-up mod overhovedet lige nu. Okay, stop. Du skal... Nej. Du skal ikke wander. Hvis der er en ting, vi ikke bryder os om, så er du wander, fordi lige pludselig så er du væk. Back. Behavior. Det sagde wander. Hvorfor starter du på wander? Det har jeg aldrig forstået. Vildt irriterende. Der. Okay. There we go. Okay, det første vi skal, som altid er, vi skal have et awesome screenshot. Det glemmer jeg nemlig altid. Jeg glemmer altid at tage et awesome screenshot. Og så er det, at den bliver voksen, ikke også? Og så er det for sent. Så det awesome screenshot kommer her. Nej, ikke, det var ikke det, jeg ville lægge mig ned. Sådan her. Nej, hvad der er bedre screenshot. Prøv så. Det her er godt screenshot. Det er godt screenshot, det her. Oh yeah. Han har gjort det. I fællesskab sammen med os. Alle sammen har vi gjort det. Okay, så hvordan... Hvis vi... Unfollow det her. Hvis vi giver dig denne her nu. Grow up. Godt, hvad så? Oh my god. Jeg tror lige den døde. Okay, imprinting er så på 0%, ikke også? Og så er det, jeg har gjort klar. Jeg har gjort klar til, at vi kan bruge imprinting kommandoen på den. Og den ser sådan her ud. D'er. D'er, og så et 100 her, tror jeg. Skulle den gerne have imprinting på 100? Er I klar? 10.000! Det var ikke det, jeg ville. Okay, vi er tilbage igen. Imprinting 100 nu. Det er ikke... Man skal ikke sætte den på 100. Man skal sætte den på 1. Så, okay. Men godt at vide, at vi kan sætte den på 10.000, hvis det skulle være, vi får lyst til det. Hvis det nu skulle være, vi fik lyst til det. Jeg har allerede lavet en sadel klar til dig. Der. There we go. Lad os tjekke din stats ud. Mine damme ser lidt lav ud, eller bare mig. Okay, den steg voldsomt der. Okay, vi har nogle... Okay, slap af. Vi har nogle levels på til dig. Vi har en huge XP potion. Vi har en medium XP potion. Jeg tror, det er det, vi har. En huge, medium. Are you ready? 50 levels. That's it. Okay, 50 levels. Lad os få den her op på... Det ved jeg ikke engang. En million. Det er en million. Altså, giver det mening? Jeg tror ikke, det er nødvendigt med mere. Sådan. Nu får den 1,5 millioner og sådan noget. Gør den ikke? Hvor skal du hen? Sådan. Den får det der. Det er 1,5 million. Resten. Lige nu i hvert fald. Hvad med speed? Skal vi have noget speed på dig? Er du good der? Du er good der. Speedy Gonzales. Hvad sker der, mand? Alright, den er mega good der.
Stamina wise, tror aldrig nogensinde får brug for den. Jeg tror ikke, vi behøver nogensinde smide andet end health of melee damage på den. Så er du klar til melee damage? Alibitum. Vi gerne op på 1000, det får vi ikke nu her. Det er jo ikke god. 288. Og fordi vi har imprintet den, jeg ved ikke helt, hvordan vi kan se, at den gør mere skade, når den er imprintet. Altså man kan se, op i høj hjørne står der Rider imprinted, damage plus 50, plus 30%. Plus 30%, ikke også? Jeg ved ikke, om det giver ud til udtryk i melee damage hernede. 809 der, så hvis jeg hopper 18. Nå, stadig 809. Jeg tror bare, den giver 30% mere skade, end ellers ville have gjort noget. Vi kan ikke sådan se noget. Alright. Det er lidt ærgerligt, vi ikke kan se, hvor meget damage den gør lige nu. Men der var en alfa. Hvor var det, den var henne? Der var en alfa. Den der. Det er en alfa, det der. You an alfa? Er du sådan en alfa, der giver mega meget experience? Næh, vi døde i hvert fald, og vi fik experience, men hvad er det, der bider? Vi fik næsten ikke noget experience. Okay, hvad er det, der bider? Er dig, der bider himlen? Okay, så de der alfa giver åbenbart ikke særlig meget. Eller bare mig. Jeg tror, det skal være almindelige vanilla alfaer, for at det giver sådan det der, altså, det er rigtig meget experience. Det er... vi har ikke fået nogen levels på den endnu. Ascendant Crystal Pickaxe! Gimme, gimme, gimme! Hvad er det der? Small XP potion? Ja, hvorfor ikke? Fik den? Den fik levels. Den fik en level af en small XP potion. Eller var mig, der fik? Jeg har i hvert fald fået. Det er. Okay, den har også fået. En level. Okay, det er fint. En level. Jeg vil rigtig gerne have op på 1000 melee damage. Bare fordi det er sådan en dejlig rundt tal. Flyv, Batman. Det er sådan en dejlig rundt tal, ikke også? Så vi skal finde noget, der giver experience. Ikke noget af det der giver experience. Ikke noget særligt i hvert fald. Vi skal finde nogle store dinoer. Eller Alpha Raptor. Alpha Raptor er mega god. Alpha T-Rex. Åh, det kunne være awesome. Det kunne være awesome. Det bliver awesome, den her. Vi skal også give den navn. Jeg har allerede fundet på navnet til den. Vi ved allerede, hvad den skal hedde. Ikke også? Vi fandt jo på navnet tidligere. Nu skal vi skal bare lige have lidt levels på den. Lidt flere levels på den kunne være fedt. Kunne være fedt. Er der noget fedt her også? De der spinos giver ret meget experience, gør de ikke? Er det en alfa spiner derovre? Spino, kom herovre. Flyver bare herovre og tager den her. Så dræber jeg bare den her. Eternal spiner down. Vi fik alle mulige stof af det også. Nice. Kom her. Så jeg ved ikke helt, hvad der kommer til at ske, når vi evolver den her. For jeg tænker mig, at vi skal evolve den til den der power weapon. Og jeg ved ikke helt, om vi så mister imprinting og alt sådan noget, vi har på den nu. Go down, man. There we go. Ja. Fing level der. Meget for den. Det er ikke fordi den får vildt meget lige nu. Hvad sker der for den der spider derovre? Tror du den er ude at svømme eller sådan noget? Sådan den der. Lidt irriterende, at vi ikke kan se, hvor meget damage der er på. Jeg ved ikke, hvorfor det forsvinder sådan nogle gange. For serveren. Det er en lille smule spændt på. Jeg ved ikke, om jeg kan løse det. Jeg prøver at spørge dem. Flæver den her. Oh yeah. Get wrecked, ponytail. What? Kom tilbage. Hvordan? There we go. Okay, hvor meget... hvor kom du fra? Vil du også være med... Nå, hvor sødt. Var det din bedste ven, måske? Du har stået nu. Okay, for alt muligt fedt stof. Primitive crystal. Okay, den er så ikke så fed, vel? Men huge XP potion. Den er fed. Need that, man. Batman, der tager vi det der. Se, nu giver en huge XP på, den giver kun 3 points. Heder med ikke meget, eller jeg tror vi tager den, vi kan vel opgradere den, kan vi? Det heder med ikke meget. En huge XP potion gav 3 levels. Jesus Christ, that's not enough. Kom her. Hvor er du nu? Hvorfor kan jeg ikke ramme dig? Kom her. Det er bare sådan en cirkeldans nu. Du skal ikke, den har ikke gjort noget, den der. There we go. De giver faktisk meget fedt stof, dem her. Det er. We need all this, man. Alright, så det her, det er bare Spino Central. Jeg har set, der er en Prime Dodo hernede. Ingen om, hvad Prime Dodo gør. Vel, jeg havde overvejet, om vi skulle prøve at tæmme den. Jeg tror, vi prøver at dræbe den i stedet for. Så jeg kunne godt forestille mig, at den gør vildt meget damage. Så vi må lige holde øje med vores health her. Lige nu kan den jo ikke ramme os. Så langt, så godt. Nu rammer den. Ja, den rammer den til. Vi har dræbt vores første prime!
Godt nok en prime dodo, men stadig også. Tabte noget fedt. Det er en muslingskald, det der. Den skal vi ikke have. Alright. Tabte noget fedt, mand. En Ascendant Alpha... Den skal vi ikke bruge til noget som helst. Vi dræbte vores første prime. Alle sammen klap i hænderne. Det var mega fantastisk, hva'? Hvor kom du fra? Tror den selv, mand. Okay, men det er jo ikke, fordi det gav særlig meget experience. Ja. Og ikke, fordi vi fik noget særligt ud af det. Men jeg tror, vi slutter episoden her. Det har været ret cool. Vi har fundet vores Wyvern. Vi har mated vores Wyvern. Vi har fået baby. Vi har nu en awesome Wyvern, så man tænker lidt flere levels på den. Og så skal vi simpelthen prøve at se, om ikke vi kan level den, eller vi kan evolve den til en Power Wyvern. Jeg glæder mig i hvert fald. Okay, vi skal ikke gå nu. Ikke gå nu. Vi skal give den navnet, mand. Vi skal give den navnet. Hov. Det er options. Change name. Det er Aegon. Aegon Targaryen. Yes. It's a thing. It's a thing. Det er babyen. Ja, pitter på den. Fuldstændig. Jeg har det ligesom Jon Snow lige nu. Bortset fra, jeg er noget bedre til at flyve på min drage, end han var til at flyve på sin drage. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses i næste afsnit.